Hej, jeg hedder Jonas. Velkommen til min arbejdsplads. Kom indenfor. Jeg blev uddannet i 2013, og kort efter der fik jeg arbejde på en klinik. Og siden da har jeg arbejdet på nogle andre klinikker også. Og primært som funktionæransat. Jeg har altid vidst, at jeg gerne ville være selvstændig, og da jeg fik mulighed for det, så sprang jeg selvfølgelig ud i det. Før jeg blev selvstændig, der arbejdede jeg som funktionæransat, og der kunne jeg mærke, at jeg altid har lyst til at have mere albuerum og mere tid til mine patienter, tid til at dygtiggøre mig og specialisere sig. Og det var egentlig også en af de primære årsager til, at jeg gerne ville være selvstændig. Det skal da ikke være nogen hemmelighed, at man får en bedre løn. Det første jeg gjorde, da jeg skulle være selvstændig fysioterapeut, det var at oprette et CVR-nummer. Derefter så snakkede jeg med min bankmand, hvor vi fik lavet en firmakonto, en driftskonto. Og så derefter tog jeg kontakt til en revisor, som hjalp mig. Og så var jeg egentlig godt kørende. Typisk så starter min dag kl. 8 om morgenen, og alt afhængig af, om jeg har patienter uden for klinikken eller på klinikken, så koordinerer jeg efter det. Og så har jeg også en dag, hvor jeg er på en idrætsefterskole, hvor jeg typisk bruger hele eftermiddagen. Så det er lidt forskelligt, det er lidt altid, og det er egentlig det, jeg rigtig godt kan lide ved at være selvstændig. Lige nu arbejder jeg som indlejer på klinik, og lige nu vil jeg bare gerne dygtiggøre mig og specialisere mig inden for det, jeg godt kan lide. Ser ud i fremtiden, så vil jeg sagtens forestille mig at have min helt egen klinik med ansatte også. Det vil være rigtig spændende. Ja, for det første så skulle man ture og hoppe ud i det, og det næste jeg vil sige, det er, at man skal være dygtig. Man skal dygtiggøre sig, man skal specialisere sig inden for et område, man vil være skarp på. Fordi der er rigtig mange om budet, og det handler om at kunne differentiere sig. Så fra min sko kan jeg kun sige, det er fedt at være selvstændig, og hvis der er nogen, der drømmer om at gøre det, så bare hop ud i det.